Hej, i dag der vil jeg vise jer, at jeg har været nede og købe en iPad 2. Og jeg har valgt at købe den mindste udgave, man overhovedet kan få. Så det bliver en 16 GB Wi-Fi model. Men ja, det er simpelthen en, jeg har været nede og købe her i dag. Og jeg vil lige vise jer, at jeg pakker den ud, så I kan se, hvad der er i pakken. Men lad os åbne den her om bagved. Sådan der. Nu skal vi se, om jeg kan pakke den op her engang. Sådan der. Og det er altså min allerførste iPad nogensinde. Jeg har ikke haft det etteren, så den er selvfølgelig meget, meget spændt på at se, hvordan. Jeg har selvfølgelig prøvet den i de forskellige butikker, men aldrig selv haft en. Så ja, det var så den. Og så er den her. Og den er jo bare, ja, super lækker. Men det ved I, som har sådan en, det ved I jo godt, hvor lækre de er. Og ja, og etteren var jo også rimelig fed, men sådan noget med kamera og så videre. Og nyt design, det er jo altid dejligt. Ja, lægger den lige ud til siden. Kan vise engang, at der er en oplader med her, så man kan sætte den til stikkontakten, og det er jo faktisk bare ligesom på den til iPhone, eller ja, det tror jeg godt, det er iPhone, der følger med. iPod gør der ikke. Så har vi nogle, se engang her, hvad vi har her, noget manual må det være. Ja, det er bare lige, hvordan forskellige knapper og så videre fungerer. Og så er der et kabel, som skal sidde i opladeren, hvis man ikke skal have den til computeren. Og ja, det er jo faktisk det. Det er jeg også rimelig kendt for, at gøre det rimelig kort. Så det er jo egentlig bare det. Jeg tror, jeg gemmer de her to oppe, for dem skal jeg bruge, når jeg skal have sat iPad'en til her. Men ja, det var alt for mig, da det er en lille hurtig ja, visning af, hvad der findes i iPad 2 pakken. Men kommer selvfølgelig mange flere videoer fra mig nu, hvor jeg har fået den her, fordi der er jo en del mere at tage fat på. Og nok også nogle cases og covers og apps og så videre. Men det var alt for mig i dag. Kan I have en rigtig god weekend, og så ses vi. Hej!